Jeg kan ikke det så. Hey, Patrick! Og du har pisset tarvet. Yeah, boy. Mads, hvor er du henne? Jeg var fodboldbanen. Mads, jeg kommer nu. ned på taget. Mads, bliv der, hvor du er. Mads, jeg er lige her. Mads, det er dumme svin. Mads, jeg er overhovedet på dig. Mads, lige her. Ej, med dig, Mads. Kom, Patrick. Hvor er flot? Kom over til vores statuer. Jeg hører det, og hold kæft på mig. Undskyld, Patrick. Jeg lægger lige lidt. Det her, det er diamant, mand. Jeg skal spise, du får. Men Patrick, kom lige herover først. Nej, hvor er du på henne? Skal jeg også lave langt hår på hende? Nej, Pelle skal lave langt hår på hende. Ja, helst, hvis du kan. Bare ned til skulderen, ikke? Patrick, nu er jeg her igen. Hvorhenne? Over ved det der store højhus. Nej, Patrick, gå over på borgen. Er der nogen af jer, der måske godt kan spille efter aftensmaden? Jeg kan måske godt spille igen efter aftensmaden. Hey, Patrick, kom over på borgen. Skal vi... Pelle, Mads, jeg står lige her. Jeg står på broen. Du henter mig bare, når jeg er færdig med at spise, okay? Kom. Mads, du henter mig, når jeg er færdig med at spise, okay? Nej, Patrick, kom hurtigt. Okay. Det er Jeg lige skal herovre. bygge træmanden. Nej, nu vil jeg bygge noget andet. Min, han skal ud af guld. Min, han skal ud af guld. Ej, hvem har bygget dem? Hvem? De der mænd der. Det er Pelle. Og Nej. Hallo, jeg har også bygget en anden mand. Ja, jeg skal over til min Mario. Bliver I her, eller hvad? Ja. Ja. Okay. Så jeg smutter ind og spiser nu. Ja. Jeg kommer tilbage. Ja. Er der et VIP-rum egentlig? Hvad? Altså dem, der kun, når vi lukker op for serveren, sådan at det er alle, der kan komme ind på den, ikke? Ja. Når vi gør det, så skal der jo være spawn og det hele, så man ikke kan ødelægge det, vi har jo lavet og sådan noget også. Ja. Bare så kan Sebastian også komme ind på den igen. Men så kan han stadig ikke ødelægge det, vi har lavet. Og der skal også være PvP fra. Hvad fanden er det for noget latter, du er ude? Ej, det ser fedt ud. Som man har gjort og noget, som man heller ikke skal. Så skal man sige til dem, næste gang du gør det der igen, så bliver du altså bandet i Minecraft. Ja, han var pisselig glad også, altså. Sebastian. Pelle, husk nu YouTube. Jamen, det var en eller anden irriterende. Nå, Vil du fortælle, hvor irriterende han var? Prøv lige at se den der zombie dernede. Det lignede, den stod og holdt på et barn lige før. Nu godt, det lyder underligt, men det gjorde det. Hvad skal du, Mads? Jeg lægger lige en gang bare, imellem, for jeg har både Skype, Fraps og Minecraft. skal tænke på, at vi er stadig, man hedder Skype. Nej, vi er stadig i Minecraft, mener. Nej, vi er stadig på YouTube. Pelle, kom og se det. Hvad? Nej, Kom og se vores mønt. lige om lidt. Jeg er lige med i at bygge noget. Nikolaj, tror du det bliver pænt? Rigtig pænt til. Jeg kommer og ser manden nu. Ja, jeg synes faktisk, hun er lidt høj i det, og har lidt små arme i forhold til visse ting. Bare lidt, Nikolaj. Det må du altså ikke. Hun har lidt lange stænger, det har hun. Ja, det var jeg også et drøm. Du kunne godt gøre hendes ben lidt mindre, hun måske. er flot, Nikolaj. Hun er hvid i hovedet. Ja, Nikolaj, det laver du lige om til lyserød, okay? Og, Så det bliver... og Pelle, din mand, han er mega sej. Ja, mand. Min mand, han er bare cool, mand. Så I siger faktisk, min mand er grim? Nej. Damn.
Nikolaj, Hvad? selvfølgelig Siger den Nikolaj. dame. Ja, okay. Ej, Eller skal prinsessen altså sådan det ligner en kongekrone. nej, Du skal da have prinsessekrone på. min mand, han er bare skaldet. Han mangler noget hår. Hej, Skallepær. Mit navn er Silas han sidder bare og griner. Ja, Vilas, du må ikke grine. Stop med at grine. Stop ved at grine. Ellers får du. Hvad sker der for Mario? Se, Pelle, Eller hvad sker der for Mario lige Dronning. der? Oh my god. Skal I springe til en tv? Så laver jeg ikke bare. Jeg Jeg laver går ikke over Mario. og bygger videre på mit woodhood. Min woodhood home. Altså der hvor man starter. Wow, Mads. Pelle. Ej, hvor flot lavet der. Altså det her. Ja, det der, det synes jeg er flot. Nå, men så skal der være glas der. Pelle, så kan du bare... Nej, jeg har en anden måde. Så kan du bare lige sætte en blok der, så ryger der vand ned. Mads, skal jeg lige lære dig, hvordan man laver en rigtig figur? Pelle, Nej, du skal lade den være. man kan huske at komme ind i det.